Mine damer og herrer, kære alle sammen ude i salen, I bedes sætte jer godt til rette, for det I kommer til at opleve nu, vil vide jer alle om kul. I was telling everybody up your speed. That was a couple of years ago. And now I'm revving up for the never end, switching up gears, got a couple of years to go. Here we go. Soon as you hear that go, Liverpool to Portsmouth, yeah, that chorus got the crowd screaming. Hej, goddag. Ja, goddag. Og det er Søren, ikke? Ja, det var fedt det der, ikke? Ja, det var meget flot. Ja, du kender det godt, ikke? Det var sådan en reklame. Du er for sekseren. Ja. Jeg var med. Jeg var i hjernen. Nå, okay. Ja, okay. Yes. Du søger jobbet som geografilærer. Ja. Har du nogle tidligere erfaringer med at arbejde sammen med børn? Fordi... Ja, jeg har været bartender på Chris Daisy, du ved. Altså, de unge, de elsker mig. De elsker mig. Okay. Ja, Goddag. goddag. Er det Lene? Ja, det er lige. Okay, super. Fuck, jeg har glemt mig. Vent lidt her. Jamen. Ain't no sunshine when she's gone. Goddag. Goddag. Det er Morten Lotz. Det er det, ja. Og du søger jobbet som historie- og samfundslærer. Det er rigtigt. Hvorfor lige historie- og samfundslærer? Se, det er jo et godt spørgsmål. Min bror, som for øvrigt er direktør ude på Arla, direktør over det hele, han siger jo gerne, at... Du må faktisk ikke ryge herinde. Det er røgfrit. Det var selv sandt. Ja, hvad for nogle klasser regner du med, at du sådan skal undervise? Ja, den tager jeg lige. Jeg hader børn. Yeah, I'm lead for the beat. To the top round dogs with me. If you don't know about me, yeah, I'm, you know. Og goddag, og det er Karin, ikke? Guten Højde, jo, jeg er tysker, Karin. Okay, og så det er jo sikkert et dumt spørgsmål, men det er tysk jobbet, du søger, ikke? Jo, det er det. Okay, super. Helt seriøst, ja. Hvorfor lige tysk? Men tysk, det er jo bare et helt fantastisk sprog. Det er så smukt. Ja, det var da godt nok min mening, men hvorfor ellers? Men jeg er selv opvokset i Tyskland, og jeg har gået på Duborgskolen. Nå, dernede i Flensborg? Ja, nede i Flensborg. Jeg vidste ikke, der var en skole til det der grænsehandelssted. Otto, Duborg. Det har intet med grænsehandel at gøre. Ja, det var ikke blive gået. Det regner jeg for. Nå, okay. Vil du ikke sidde ned? Er det IKEA? Det tror jeg. Det tror jeg ikke, jeg gør. Det er fandme noget billigt lort. Så tager jeg bare min dyre cykel i stedet for. Det er meget bedre. Yes. Den der. Goddag. Okay. Og det er Anders Stridsholm. Ja. Super. Jeg kan forstå, du søger jobbet som matematik, biologi, fysik, adventure, sløjt lærer. Er det rigtigt? Og bare. Du søger jobbet som rigtig mange forskellige. Ja. Ja. Okay. Du er da meget entusiastisk. Ja. Og lækker. Goddag. Goddag. Og det er Claus, ikke? Jo. Okay. Nu kan jeg se, nu har du ekstremt store sko på. Ja. Vi har en skopolitik her. Kan du ikke tage dem af? Jamen, jeg har lige haft sådan nogle indlæg i mine sko, så det er ikke sådan så godt, jeg tager dem af. Jeg vil faktisk rigtig gerne have, at du tager dine sko af. Men det er bare fordi, jeg har sådan en dårlig erfaring med at tage mine sko af, fra da jeg var mindre. Goddag, og det er Karen Liebert. Ja, det er Karin. Okay, og du søger jobbet som dansk og bas. Og fransk. Okay, så dansk lærer og fransk lærer og klasselærer. Ja, gerne, hvis det kan lade sig gøre. Okay, super. Ja, nu når du søger jobbet som klasselærer,
også det. Så har du rigtig meget med børn at gøre. Ja. Hvordan har du det med børn? Altså, jeg har jo været gymnasielærer og også på universitetet, og der gik jeg meget op i, hvordan mine små puttebasser havde det. Men de var ikke særlig glade for, at jeg kaldte dem puttebasser og flæskesteg, så jeg satte sig meget på her i folkeskolen, at de ligesom har det okay med det. Ja. Ja. Og det er også der, jeg siger, den kolde krig, hvad skete der der? Det er jo også der, hvor man ser USA, de har sat deres lys under en skæbe. Og det vil jeg ikke sige, og er du tvivl, skal du vælge en 1 eller en 2, så tager du en 1'er. En 1'er. Skal ikke sætte sit lys under en skæbe. Præcis, valgte Lausens realskole, og hvorfor engelsk? Ja, altså, det var jo ligesom det eneste valg, der var. Altså, jeg havde ansøgt Eton College og Harvard og MIT, men jeg ved ikke hvorfor, om de synes bare, det ikke er god nok. Altså, jeg synes jo, at jeg har pærlig engelsk. Så du har store ambitioner med dit engelske? Altså, you can probably find somebody better at engelsk, end jeg kan. Altså, det er meget, meget svært. Altså, jeg ser mig selv som en flydende engelsk taler her. Jamen, det er jeg ikke i tvivl om. Nej, det gør du i hvert fald ikke. Ja, men hvor kommer interessen for biologien så fra? Jamen, den har jeg fået fra... Vent lige lidt. Ja, jeg har lige fået sådan en Snapchat fra en rigtig lækker chick, som jeg har fundet på den nye app, som hedder Hot or Not, hvor man kan finde rigtig lækre damer. Prøv lige at se, hun er ikke bare lækker. Det smager behag, Ja. Hun er lige min smag. Ja, hvordan kan du lige at forberede din undervisning? Jamen altså, børnene de gider fandme ikke læse, så jeg laver bare en masse Jeopardy. Børnene elsker Jeopardy. Ja, det var... Ja. Fuck. Jeg kommer til at tage min kæreste med. Hvad er det med på arbejde? Hun er hjemme på Hyldegården. Hey. Jamen, du hører fra os. Nu hvor det er, at du skal være lærer for de største klasser, hvordan har du så med lektier og karakterer? Altså, jeg lægger meget vægt på, at de små puttebasser, de skal ikke bruge for lang tid på de her lektier, fordi det er okay, hvis de lige har misset et spørgsmål eller en opgave, så det er fint for mig. Men karakterer, jeg har det sådan alt over 4, det er forskning. Og ja, altså, jeg har ikke selv været dernede i den ende af skalaen, men jeg synes, det er en fin karakter. Ja, men apropos dansk politik, så snakkede jeg lige med min gode ven i går, Anders Samuelsen. Ja, og hans... og ham, vi snakker endnu bedre med hans lillebror, Christian Samuelsen. Jamen. Ja, og vi snakkede også om, at hvis jeg ikke får jobbet her som lærer her på Lausens Realskole, så vil jeg helt klart melde mig ind som blive formand for SF, for det er jo nu, man skal gøre det, eftersom det er helt nede. Og det er jo også det må man jo også vide som dansk borger, at det er nu, man skal gøre det, fordi det er helt ude, de er helt ude at skide SF, altså. Ja.